Nej, okay, skal jeg være ærlig, jeg spiller faktisk også med skærmen på hovedet. Han er han. Han har drejet skærmen. Get it in. Det er fandme løgn. Hvad fanden laver du? Der. Hvad fanden laver du, hva'? Nu vil jeg fucking optage det, så du kan se, hvordan vi ser det. Ja, tak. Havde Mause lige så godt Han er længere. Jeg tror lige, at han skal godt sammen. Det er latterligt. Det er latterligt. Mause har lige skudt alle mine teammates. Nej. Assist. Jeg har en legetøjspistol. Hej. Jeg kigger spændende på her, mens... Jeg er ligeglad, jeg skal fucking nok komme her. Kom her. Hvor har vi gjort det? Optag. Du rammer mig engang, mand.